ned til min vej. Nej, det er ud. Filmer du igen, eller hvad? Hallo, vi skal gå ned. Hej. Ej, flot mand. Se, jeg skal lige finde Gud. Se min ring! Jeg kan se ham. Hallo, min ring! Hvor er hende? Hvad fanden det? Nu skal du med ring. Den skal du på bums. Og Mikkel Larsen, eller undskyld, Mikkel Jeppe Larsen. Faktisk, det skal vi have lidt tættere på. Wow, det er flot. Din fede so. Din fede so, ikke også? Vi øver os bare, ikke? Også dig, din fede kælling. Ja. Du kommer en bil, vi stopper. Skal vi prøve? Men er det ikke fint nok? Jeg var Sanders! Fuck you, man. Kig mig. Jeg synes, det var fucking sjovt, mand. Grib mig, og så går du væk. Jeg var ikke lige forberedt. Nej, men det var han heller ikke. Jeg troede, du stod. Vi skynder os op. Filmer du? Det var det, jeg tænkte på lige nu, hvad det var. Nu? Vent. Så gør jeg sådan, at jeg tænder det. Ja. Når Råd filmer den så? Ja. Okay. Så filmer den nu, altså. Og nu fik jeg lige zoomet ud. Og så ind. Og så... Du skal ikke lege med zoomet, jo. Okay, vi tager lige op. Ja, og bare kom ind. Jeg spytter på skærmen. Filmer du nu? Nej. Nej. Overhovedet ikke. Jeg har det virkelig sjovt i dag. Okay, hallo. Videre! Hvad er det så, vi skal filme? Vil du gøre noget, når du er klar? Du skal bare komme ind, jeg filmer nu. Så jeg er bare kommet ind. Nu! Miki! Ja, godt. Så han ikke kan komme nu. Høj. Han har taget sammen, fordi jeg fryser virkelig meget. Så ikke den mest stille igen, ikke? Kæmpe se. Shit, du skal ligge på ilden sådan. Det gør jeg sgu også, mand. Nå, kaldsnummer. Hvad fanden skal vi egentlig i den her scene? Og så lad os rundt, jeg ringer. Og så slutter scenen. Du synes lidt meget af den scene. Ja. Men det er da god til. Den filmer. Jeg er i gang med at lave skortfilm. Ja, jeg var også i gang med at lave mit scoresmil, ikke også? Med tungen og det hele. Hej, jeg hedder Mikkel Larsen. Hvor er den etage? Ja. Beder dine fingre af. Hvad? Jeg beder dine fingre af. Kan du ikke? Tror du ikke, jeg får 12 kroner i nu, mor? Nej. Ja, så kan jeg komme hjem med. Prøv at se, han har sådan nogle lange hår her. Den tager jeg. Han har lige sådan 3 lange hår. Ej, det er faktisk rigtigt. Griner. Det ved jeg ikke, det må du snakke med hende om. Du skal bare betale tilbage. Jeg har sat på fucking meget i. Nå, okay.
Så lad da være! Jeg vil se den scene, jeg optaget. Lad være. Jeg flækker og så bare grine i starten. Men skat, du kan ikke tage kameraet af. Det ved du ikke, om jeg kan. Det er det, der mener, man skal kunne tage det af, ikke? Ja, men det er... Men så sidder her. Nu skal du ikke filme igen med. Hvad havde du slået? Hej, hvor er du henne? Du kan ikke tage seriøst! Okay, stop. Hvorfor er det, han ikke kan tage det? Jeg kunne ikke nå at blive belæg, hvis det ligger henne under en stol. Og jeg har lige fået